Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Olili. Her har vi fat i en super fin model, lavet i det her flotte blomstermix, som er kendetegn Olili. Den har bundfarven brun, og ellers er der masser af flotte farver på. Tasken her er en lidt dyb model, og den har en flad bund. Det vil sige, at den egentlig kan rumme meget, selvom den ikke er så stor. Og den vil også kunne stå selv på gulvet eller på bordet. Der er et lille håndtag, så man lige kan få den med sig her, eller bruge den lange, regulerbare skulderrem. To tryklåse her foran, åbner slaget op, og ind har vi et stort rum her, flot stribet for, lynlås på den ene side, og små rum her på foran. Der er yderligere et rum på forsiden af tasken. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.